Problemet var jo, at først havde de ødelagt det nye græsfrø, og så da de startede i vejen, så tænkte vi, det kan ikke blive ved med at gå, for vi ved jo ikke, hvornår det stopper, når de er begyndt at gnave sig igennem det. Og derfor så tænkte vi, nu må vi prøve det her. Og indtil videre har vi i hvert fald været glade ved, at vi har prøvet det, for nu har vi noget at høste. Der var bramgæssene over cirka, da jeg fik det ned. Men så kom grågæssene og tog over, og så begyndte de at gnave det ned og skøre op igen. Og dem formåede vi at holde væk, så der står en overraskende god mark i det. Jeg har kunnet holde marken fri for gæs, det har vi virkelig kunnet. Og da den så har været fri, og der ikke har været gæs i, jeg tror, en måned, så havde vi en anden mark, hvor der var problemer med lidt. Så flyttede jeg det derud. Og med det samme så var vi også fri af gæs der. Men så vendte de tilbage på den første mark, og det var større areal, så valgte jeg jo at køre det tilbage der. Og så har vi jo så fundet ud af nu, hvor græsfrøet ligger ned, og gæsene begynder at lande i det, så har vi flyttet den ud til det, så vi kan holde det fri for gæs også. For mig der fungerer det godt, og på de udfordringer, jeg har haft, det har gjort, det har været nemmere at sove roligt om natten. Ja.